Download, down. Der. Prøv nu at se en kage, altså. Det er sådan en flot kage. Jeg tror aldrig, jeg vil spise den selv, men jeg synes, den er sindssygt flot. Hvad siger I? Hvad for en kage tror jeg det er? Jeg ved ikke, hvad, det er, hvad for en kage det er. Ja, Jump King. Jeg tror, de har skiftet spil en gang. Jump King er et sindssygt svært spil, som jeg ikke... som jeg ikke har gennemført endnu. Jeg har brugt halvandet år på det, og sådan noget. De har kun streamet det en gang imellem. Men ja. Jeg har også et Bidoof-billede. Nå. Yes. Legenderne fortæller, at der er en sindssygt lækker dame i toppen af tårnet. Hvem ved, om det overhovedet eksisterer? Nå. Det er bare lige at hoppe ind i det, når man siger. 20 timer, ja. Jeg har spillet Jump King i 20 timer, og jeg er kun halvvejs. Ja, selvfølgelig, hvis jeg streamede det hver uge, eller hver dag en uge, så er jeg ret sikker på, at jeg vil komme længere. Fordi så vil jeg være i træning. Når jeg tager en uges pause hele tiden, så... Hytte klarer det på 3 timer. Det vil ikke undre mig. Det vil sgu ikke undre mig. Ej, shit. Hytte har sgu klaret. Selvfølgelig har Hytte klaret det. Altså... Selvfølgelig har han det. Jeg tror også, han har klaret DLC'erne, faktisk. Men jeg tror, han tiltede lidt over spillet, så vidt jeg kan forstå på Longsister. Det bliver værre, ja. Ej, det gjorde jeg ikke, det der. Kæft. Nej. Så er Pytte god eller heldig, eller er du bare ikke så god? Jeg tror ikke, der er noget spil. Jeg har aldrig nogensinde slået Pytte i et spil. Altså, det... Rygterne vil vide, at Pytte har klaret alle spil i verden. Pytte er sindssygt god til spil. Han er dog ikke så god til JRPGs. Dem kan han ikke lide. Dem går han altid død på. Jeg ved ikke, om han har spillet Ninja Gaiden til PS2. Ved jeg ikke. Fuck. Åh, heldigt! Reddet, mand. Reddet. Har jeg skiftet spil eller det? Ja. Jeg ved, jeg har ikke gennemført Ninja Gaiden til PS2. Jeg har dem heller ikke, så det er også lidt svært. Men Team Ninja spiller generelt rimelig svære. Oh, sådan. Okay. Vi er meget tæt. Altså hvis jeg kommer op af det der snibjerg der lige om lidt, så er jeg så meget tæt på... personal best. Shit. Shit. Ej, åh. Sådan der. Ja, se Skumbag, der er sgu Jump King, du.
hej. For helvede. Ah! Okay, og sådan der, og sådan der, ja. Shit, okay. Ej, come on. Åh. Det var sgu da utroligt. Og Streamlabs går helt amok lige nu. Nej! Okay. Okay. Hvad er der flagstangen? Is. Åh, oh, Magnum is. Jeg er lidt misundelig der. Det må jeg skulle sige. Okay, og så yes. Okay, fint nok, fint nok, fint nok. Nej! Ja, men det er altså et andet sted i spillet, at der er ismekaniks. Det kan selvfølgelig godt være, at de kommer i den her del også. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg har ikke været længere op, så jeg håber det ikke. Fordi de var godt nok de var godt nok nederen, da jeg prøvede over i den alternative rute. Så det er rimelig højt op. Står på en alpetop. Kigger på det sne. Nu er jeg endelig ikke kommet. Shit. Helt herop. Ej. Nå, fint. Ej. Okay. Nu skal vi fandme derop. Lige ned. Nu skal vi fandme derop. Krasser. Krasser. Ja. Ja. Sådan der. Kom nu. Ja. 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 Ej. Fint nok. Så er bare den safe rute, sådan der. Nej! Det er ikke sådan, når Zone er ved at blive... Undskyld. Det er ikke sådan, når Zone er blevet en variety streamer. Nej. Nej. Det er sgu ikke sådan. Man ved aldrig, hvad der kan ske, når man er variety streamer. Det er jo træt af Pokémon, det gjorde jeg til det.
Det gjorde jeg desværre. Jeg spillede en enkelt runde i Chocobo GP. Den tabte jeg, og så gik vi over til Jump King. Jeg havde så også overvejet at spille... Nå, bare det ikke har klippet, at jeg faldt ned. At jeg skulle træne min Breath of the Wild-rute i Great Plateau, men det er sådan lidt. Så hellere Jump King. Det er vi enige om. Det er bare længe siden, jeg har spillet et Zelda-spil, skal jeg tænke på. Jeg har abstinenser. Okay. Kan jeg mærke det? Så er vi her. Så skal jeg derover. Nej. Jeg skal... Fuck. Nej. Det er tæt på. Nej. Åh gud. Så på de fejl der, så. Det er sådan noget værmøg. Ikke godt. Ikke godt. Nej. Nå. Så ser jeg, kan det her igen. Og det kan jeg sgu. Holy shit, første try. Okay, det plejer bare at være det sværeste hop for mig ever. Nå. Damn. Reddet vi den lige. For nu. Jeg troede, du skulle op. Det skal jeg også til dig. Men man skal lige ned for at komme op nogle gange, ikke? Man skal lige tage tilløb. Okay. Ej, hvad laver jeg? Shit, mand. Så bliver jeg bare klippet nu. Hvad skal der ske? Skal jeg klippe det hele, så hun spiller Jump King? Ah, pis. Skal noget materiale til nyårsklipfest? Det skal vi nok få. Vi har allerede rigtig godt med materiale. Vi skal nok få mere. Det er jeg sikker på. Det var ikke der, vi skulle. Herover. Ej, okay. Fint nok. Vi er der. Åh, gud. Vi er der ikke. Okay. Hvad skulle det der? Nej, hvor er det irriterende. Hold kæft, mand. Hvor er det irriterende. Nej, det var ikke nok. Nu skal jeg helt hernede. Nu går det galt, kan jeg mærke det?
Kan I mærke det? Det går galt. Den har jeg ikke lavet lang tid før, eller? Klip, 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 klip. Grinesal. Og den der. Så. For meget. Tag det ved at spille det næste indklopspil. Hvad er det? Kan jeg kigge? Train station renovation. Holy shit. Det er et fedt navn. Train station renovation. Det er altså wow, en triple rim. Ej, hvad fanden? Åh. Det er skrald. Jeg ved jo, du skal spille Ezio Auditore di Firenze efter Eternal Darkness, så... Sådan, nu er vi tilbage på ret spor. Og nu går det galt. Så, nu er vi tilbage på ret spor. Ah, det gik ellers ret længe, før der skete en fejl der. Det var altså ret fedt. Altså, hvis jeg havde progresset der, man, det havde været sygt. Ej. Ej. Nu har jeg virkelig svært ved den der flagstang, en anden mærkelig årsag. Sådan der. Hvis jeg skrider sig til Train Station Renovation.
Vil du spille noget andet nu, Teddy? Så... Så bliver Princess meget skuffet. Det er sjovt at se Teddy spille virkelig ringe. Okay. Jeg så desværre ikke ret meget Lawnmower Sim, da han spillede det. Det bliver efter Assassin's Creed. Jeg vil sige Animal Crossing. Animal Crossing Ezio Auditore Edition. Se, nu er vi her. Og det der så skal ske, da jeg skal over på den der S. Så tror jeg skal lave et fuldt hop. Yes. Og så skal jeg lave sådan et hop. Fuck. Jeg tror det er progress det her. Åh nej. Åh nej, der er sne. Der er sne derop. Der er sne derop. Det vil sige, jeg sidder fast i sneen. Og for det andet, så kommer der til at være ismekanik. Nej. Nej, der er allerede. Nej, nej, vent. Det er ikke sne. Det er vindmekanik. Det er vind. Nu kan jeg se det. Hvorfor er det vind? Og de går ad to veje, eller hvad? Åh gud, de går begge veje. Nej. Hold kæft, det er lortespil. Jeg skal have den krav der. Sådan der. Ej, det blev sygt. Nu er der jo freaking vind på alt muligt. Okay, det hjalp mig faktisk der. Så bare hopper lige op nu. Og nu er der sne. Fucking sne. Det betyder, at jeg sidder fast. Når det blæser i det mindste. What, hvad er det der? Den der ule ting. Gargoyle ting. Skal jeg lige overse? Okay, den var ikke noget. Never mind. Ja, det var vist et klip værd. Men det her, det er måske... Måske betyder det, jeg ikke behøver at tænke det så meget. Vi får se. Holy crap, vinden er stærk her. Ej, sindssygt den er stærk. Jeg kan gå lidt imod vinden, og så... Ja, okay. Okay, sådan der. Nu! Okay, hvis vi går her. Okay, nice. Okay, det er rimelig sygt. Det er rimelig sygt det her. Okay, så skal vi derovre. Men det er det personal record, guys. Det er et helt nyt område. Shit! Vinden er syg. Okay. Sådan der. Okay. Yes.
Ej, hvor der mange af de der creepy... Gargoyles. Okay, den der. Okay. Og så skal vi helt over. Og helt over. Yes. Og whoopsie. Ej. Okay. Det er okay. Det er okay. Det er okay. Det er okay. Jamen, det er fordi, jeg behøver ikke lige så meget at... Tag videre så til at komme tilbage til det område, et af de områder vi kender. Det handler mere om at få forudsige vinden, og det er ikke så slemt, men det er noget af det. Det skulle uha. Nej. Okay. Jeg tror faktisk. Nej. Okay. Teddy sound lineup. Okay, hvis jeg kommer tilbage til lineupet, så quitter jeg. Så rage quitter jeg. Sygt, mand. Jeg tror faktisk det her, det er okay. Nej, det er det ikke. Næsten. Det her, tror jeg. Nej. Og nej. Det kan champion vise dig. Det er der, hvor han er, tror jeg nok. Bare lige lidt mere derhen, tror jeg, og så yes. Jeg tror... okay. Nej, det var ikke godt. Okay, fint nok. Så gør vi det lige om. Det er lige en ommer. Nej. Okay. Værsgo til det. Så er vi tilbage. Men det er... Ej, pis. Nå. Det er rimelig, rimelig sygt, det der sted der. Ja, du kan også høre, at jeg virkelig koncentrerer mig. Jeg kan høre på stillheden, jeg virkelig koncentrerer mig. Okay. Ej. Okay. Ej. Nu vil jeg bare deroppe igen jo, så jeg kan komme via. Shit, man. Personal best igen. Det er sgu nice. Det var en joke zone. Du behøver ikke vise mig lejrebål. Ja, jeg har ikke i sinde at vise dig lejrebål til. Jeg tror, jeg har brugt... Altså, min nerver sidder ude på tøjet lige nu, fordi jeg... Ja. Jeg skal bare deroppe igen.
Nej. Åh. Nej. Nej. Åh. Oh. What? Det er aldrig sket før. Nå, ikke jeg skal den først. Så. Yes, super. Så langt, så godt. Is, der er sgu for... Der er sgu for meget på hoppet der. Sådan der. Det var ikke det, jeg skulle. Oh, for helvede, altså. Jeg ved, jeg kan. For helvede. Jeg har lige gjort det jo. Åh. Ej. Lad nu være. Lad nu være. Dumme spil. Nej, nej, nej. Ikke herned. Jeg hader det her sted. Jeg hader det fucking sted så meget. Nej. Ah. Jeg vil ikke stoppe hernede jo. Så skal jeg jo starte hernede næste gang. Hvorfor hoster du til det? Det er ikke så godt. Du måske skulle gå til lægen med det. Det tror jeg. Det tror jeg. Det har til, det har lige haft. Det skal han ikke have igen lige på øvrigt. Driller mig bare. Det, der er ikke behov for drill i det. Jeg har fortjent det. Efter det jeg har gjort mod champion, så har jeg fortjent det. Yes, okay. Sådan der. Det var de svære hop. Nu skal jeg bare lige næle de nemme hop.
Og lad mig blive cocky. Så har vi næsten repareret min fejl nu. Næsten. Sådan. Failure. Removed. Sådan. Så er vi heroppe igen. Så skal vi fjolte rundt deroppe. Yay. Synaf, slap nu af, ikke? Synaf sådan lidt. Der er nogen, der har skrevet chat! Ah, der er nogen, der har skrevet chat! Ah, vi skal skrive mere tilbage, chat. Jeg skal lige prøve et par forsøg til, før jeg stopper. Bare lige se, om jeg kan reparere min fejl igen. Ej, lort. Hvad fanden i helvede var det der, John King? Princess smutter nu, fordi klokken den er 22.01. Jamen, så godt, Princess. Og ha' det godt. Hej hej. Jeg skal bare, jeg skal stoppe, mens lejen er god, inden jeg ryger ned igen. Chok nu af et spil. Chok nu af et spil. Jeg hedder det her spil. Fucking job game. Tak, Teddy. Jeg tænkte nok, det var et godt klip.
Jeg er helt opslut. Ej, klokken er 5:10. Er det ikke mere? Nå, okay. Ja, det er du, champ. Jeg skiftede lige lidt rundt her til sidst, den sidste time. Pokémon var simpelthen, ja, det var simpelthen for svært. Hold øjnene åbne. Det var stenere. Det blev sgu stenere. Jeg overlader Pokémon til Teddy og Patrick i fremtiden. Så I skal nok lave launch streams og sådan noget, ikke? Det var da utroligt, altså. Nå, fint nok. Vi stopper her. Vi stopper her, mens lejen er god. Vi stopper, mens lejen er god, inden det går galt. Yes. Godt. Godt. Ja. Okay. Det var simpelthen... Nej, inden vi stopper... Så skal jeg lige vise jer, som sagt, det vi skal spille næste gang. Det vi skal spille næste gang, det er et fantastisk, altså på næste tirsdag, et fantastisk Nintendo 64-spil, som jeg aldrig har spillet faktisk, men jeg ved, det er fantastisk. Jump King, det er ikke den fantastiske 64-spil, det er det her. Bare lige se intro. Det bliver så fedt på næste tirsdag, altså. Det bliver så fedt. Og så hader jeg det sikkert. Nej, nu vi får se. Der er så god humor i Rares intro her. Og... Der er sådan en fede lyd. I kommer til at høre nogle virkelig, virkelig sjove lyde, som jeg skal gentage. Og så videre. Ja, jeg glæder mig så meget til at spille Banjo-Kazooie næste gang. Og jeg tror, I laver en dødsfaldskonference også, og så videre. Så mange streams, det kommer til at tage mig, og det bliver ikke 100% gennemført, men det bliver en gennemført af alle banerne, og tager sidste boss og så videre. Så ja, det jeg glæder mig til at spille Banjo-Kazooie. Og ja, på næste tirsdag, men det er jo ikke det eneste, der skal ske den her uge. Det der også skal ske, det er, at i morgen, der streamer Dalek, han streamer Donkey Kong Country 2 Diddy Kong's Quest, men det er ikke det eneste, han har nemlig samlet alle de der ting, han skal samle for at unlock bonusbaner, så der kommer til at være bonusbaner, og så resten af Donkey Kong Country 2. Og så jeg tror jeg, han går i gang med Donkey Kong Country 3, hvis han skal være helt ærlig, når han er færdig. Hvis han bliver færdig, når han bliver færdig. Skal være det, når han bliver færdig. På torsdag, der er Champion of What tilbage med Eastwood. Nå nej, han er tilbage med Resident Evil Zero. Og det bliver super fedt at se, hvordan Champion kommer videre sammen med Rebecca
og ham jeg ikke husker hedder. Jeg ved ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad den anden karakter hedder i Zero. Jeg ved bare, der er Rebecca, som er Hidden Side Stars ting der. Billy! Billy! Ikke Rebecca Black. Nej. Friday, Friday, gotta get down on Friday. Min nabo kommer og bakker på det og siger, du skal fandme ikke sådan den dårlige sang. Det er svært. Rebecca Chambers. Ja, ud med det her maskine. Et fantastisk godt spil, men ikke noget, som Zone skal spille igennem helt på stream i den her omgang. Men hvis man er til Pokémon, så er Pokémon Legends Arceus altså det nyeste skud på stammen. Men jeg er super fed. Super fed streams. Indtil videre i den her uge, især Teddy's Eternal Darkness Stream, det var super fedt, Teddy. Jeg er så glad for, at du spiller det spil igennem. Det er altså en klassiker. Den helt store. Den helt højeste hylde. Så. Men ja. Anyway. Vi ses, boys and girls. Ha' det godt. Jeg stopper her. Vi ses på Dart Extreme i morgen. Hej.